De fleste mænd tror, at tiltrækning starter med en smart tjekkelinje. Det gør det ikke. Ofte starter det med, hvordan du reagerer på en kvinde, når hun mindst forventer det. For sagen er den, kvinder lytter ikke bare til, hvad du siger. De lægger mærke til, hvad du ser, hvad du respekterer, hvad du vælger at anerkende, og til og med, hvad du vælger at ikke forhaste. Så lad os snakke om 5 typer komplimenter, som stille bygger tiltrækning, uden at høres indnøvde eller falske ud. Først, sæt pris på måden, hun tænker på. Mænd går vanligvis ret til udseendet. Det er enkelt, det er åbenbart. Alle mænd gør det. Men når du siger noget som, jeg liker, hvordan du ser ting anderledes end de fleste, eller du stiller virkelig interessante spørgsmål, bevæger du dig ind i et område, de fleste mænd aldrig berører. Du fortæller hende, at tankene hendes ikke bare er baggrundsdekoration. Det er en del af det, som gør hende attraktiv, fordi slike anerkendelser sitter igen. Kvinder husker manden, som fik dem til at føle sig mentalt engagerende. Næste, komplimenter hendes indvirkning på dig. I stedet for at rose hende direkte, snak om, hvad hun gør med humøret dit, eller oplevelsen din, som jeg forventede ikke, at denne samtalen skulle være så morsom, eller du er faktisk vældig beroligende at være rundt. Nå handler det ikke bare om hendes egenskaber. Det handler om, hvordan det at være rundt hende ændrer noget i dig. Det skaber emotionel relevans, og emotionel relevans er, da tiltrækning begynder at slå rot. Tredje, anerkend måden, hun opfører sig på i sociale situationer. Se, hvordan hun samhandler med andre. Får hun folk til at føle sig inkluderet? Lytter hun uden at afbryde? Snakker hun selvsikkert, men ikke højt? Sig noget som, jeg lader mærke til, at du sørgede for, at alle fik en chance til at snakke tidligere. Det er sjældent. Når ser du hende ikke bare, du ser, hvordan hun bevæger sig gennem verden. Kvinder er vant til at blive komplimenteret for, hvordan de ser ud i et rum, ikke for, hvordan de påvirker det. Fjerde, anerkend konsistens. Denne er undervurderet. Hvis hun møder op i tide, hvis hun følger op noget, hun sagde, hvis hun holder ordet sit. De fleste mænd ignorerer det, fordi det ikke er prangende. Men sig, du virker som en, som gør det, du siger, du skal gøre, signaliserer, at du værdsætter pålidelighed. Og her er den subtile delen. Kvinder bliver ofte mere tiltrukket af mænd, som belønner stabilitet i stedet for drama. Her er noget, de fleste datingsideråd ikke fortæller dig. Ikke give komplimenter for tidlig. Tiltrækning trænger rom til at puste. Hvis en mand begynder at rose en kvinde myre ret efter, at han møder hende, kan det føles, som om han prøver at købe godkending i stedet tager dig tid. Lad komplimenterne dine komme efter, at du faktisk har observeret noget ægte. Forsinket anerkendelse føles ofte mere meningsfuld end umiddelbar ros, fordi det nå høres fortjent ud. Til slut, komplimenter grænsende hendes. Ja, grænsende hendes. Hvis hun siger, at hun ikke er komfortabel med noget, hvis hun vælger at gå tidligt, hvis hun står på sit på en høflig måde, kan du sige, jeg respekterer, at du ved, hvad som fungerer for dig. Dette viser emotionel modenhed. Det fortæller hende, at du ikke er truet af uafhængighed. Og kvinder har en tendens til at føle sig tryggere rundt mænd, som ikke prøver at forhandle bort grænsende deres. Tiltrækning bygges ikke af store taler. Den bygges af disse små øjeblikkene, hvor en kvinde føler sig forstået uden at blive evalueret. Så i stedet for at prøve at imponere hende, begynd at observere hende. Den ændringen alene forandrer alt om, hvordan kvinder responderer på dig.